gjorde, da man kom. Du kan drømme om at være en kineser i New York, men man er, som man er, og det er godt. Mennesker er små, før de kan gå, og ligner hinanden med blyerne på. Så vokser de op med hverdags kroppe, og nogle er tykke og tynde. En hest er en hest, og en kat er en kat. De er lige så forskellige som dag og som nat. Og tysker og svensker er også en slags mennesker. Som man gjorde, da man kom. Du kan drømme om at være en kineser i New York, men man er, som man er, og det er godt. Det er dejligt at drømme.